Velkommen, mit navn er Mathis, og jeg er en del af filmholdet bag den her spritnye awesome YouTube-kanal. KJ Disk findes ikke uden KJ. Velkommen til at introducere dig selv. Ja, tak. Ja, som sagt, jeg hedder KJ Nybo, og også kaldet Karl Johan Nybo. Jeg er 13 gange Danmarksmester, og i dag skal vi se en testdummy på E-orden, hvor jeg har inviteret 3 venner, og det har jeg glædet mig sindssygt meget til. Så velkommen. Det har jeg sgu også. Lad os se noget discgolf. Jamen, vi er på E-orden Discgolf Klub og bane oppe ved Hillerød. Og det er noget med, at du har haft en lille finger med i spillet? Ja, det har jeg. Det er mig, der har designet den. Så der er en hjemmebanefordel? Ja, det vil jeg nok sige. Jeg kender banen ret godt, og har også banerekorden heroppe, ikke? Og man bliver altid udfordret godt. Det er jo en rigtig skovbane, der kommer masser af træer på banen, ikke? Så du har både lavet eagles og triple bogeys herude? Det har jeg helt indeed. Yes, for sure. Det er Edvin Karlsson fra Sverige. Også en god ven af E-orden og mig selvfølgelig, og Steffen Møller. Også med i bestyrelsen i klubben. Og så er der Peter Emborg, som er en new upcomings. Har spillet discgolf lille års tid eller sådan noget. Vi har valgt nogle huller ud. Ja, det er rigtigt. Vi har valgt nogle huller ud, som var specielt lidt lettere at filme. Men ja, vi starter ud her på hul 1, par 3, 104 meter. Sådan et form for signaturhul med godt view, og ligesom fornemme, den ligger forholdsvis godt til en hejser ind over den der hængebø, der står i midten, og så med lidt fade inden den anden hængebø i højre der. Og vi starter ud med Steffen her, der får kastet en måske lidt for hejset, men fader let ud i venstre. Men ellers et udmærket... Og har man et look derindefra? Ja, man kan i hvert fald have et langt pot, men det er nok stadigvæk uden for cirklen, og der skal nok være et par små træer, der driller lidt. Peter hænger lidt fast i højre, men lander midt i fairway og kan mere eller mindre chippe den ind derfra. Og hvad kaster I her? Er det fairway driver, eller er det full distance, eller hvor er I hen? Ja, for mig er det en fairway driver. Edvin her, jeg tror også, det er en fairway driver, muligvis en PD, gætter jeg på. Det er en pænt skud. Med noget fade her, ja. Og så lige lidt skip til sidst. Lidt blødt i jorden, da vi filmer det her, men frosten har ikke helt slået ind. Men jeg kører lige på med T-birden og får faktisk straight in ret godt ud. Den glider ikke eller noget, den skal også bare hejse hele vejen. Flad ud og hejse, så fader den ind. Min gule overstabil T-bird. Så det er første kast på vores nye YouTube-kanal. Er du tilfreds? Ja, men det er jeg. Den bliver nærmest parkeret, tror jeg. Jeg tror ikke, den ligger inde i cirklen 5-6 meter eller sådan noget, vil jeg gætte på. Fedt. Ja. Det var ikke et decideret bud på kurven, det der, men ligger der pænt? Ja, Peter tror jeg også bare vil, han chipper hen til og spiller sin par. Ja, desværre. Edvin, det er synd. Den havde jeg gerne set gå i. Det ved jeg også, du gerne vil. Men desværre lidt for høj. Nok lidt pumpet af alle de her kameraer her, som ikke alle folk er helt vant til. Men, og han havde et look derindefra, det var det, vi snakkede om. Ja. Men, måske var han også lige inside the circle. Jeg har en 5-6 meters hejser direkte i. Der er måske også lidt nerver. Du har været på kamera før. Det har dine venner nok ikke så meget. Nej, men jeg vil sige stadigvæk, jeg var pumpet for at gerne ville lave en god runde her, så jeg vil sige, jeg var da også en tændt på det, så det var fedt og kunne vise og lave sådan en turneringsrunde her, ikke? Som vi prøver at gøre det som. Så du giver ikke ud ved dørene, selvom det er vennerne? Nej. Så hul 2 her, par 3, 84 meter. Man kan både flyve den som en forhånd, som dronen flyver lige nu,
Og så er jeg ellers begyndt at fade efter de her grantræer, fade den ind efter birketræet også, og man kan også tage baghånden og kaste med lidt Annie, som flader ud, og så fader tilbage med baghånden. Og der har du lavet et ace her? Ja, det er rigtigt. Det var ikke mange uger før det her. Vi havde en arbejdsdag på E8, hvor jeg faktisk rammer den der lilje helt perfekt og ryger direkte i kurven. Men da du slipper den der ved du godt, det ikke er et replay. Ja, det gjorde jeg. Jeg kan godt se, den var lige lidt for meget højere, og der var også en lidt mere vind her, og den påvirkede nok vinden lidt, til den røg lidt for meget højere, men ligger måske et stykke ud fra cirklen eller sådan noget, vil jeg sige. Peter får ramt lidt undervejs, får givet den lidt for meget Annie, tror jeg, og fedt ud. Der har vi forhånden. Ja, den er lækker. Den ser rimelig god ud, og også forholdsvis tæt på kurven. Edwin der hejser sådan lidt gennem træet, men heldig at komme hele vejen til kurven og igennem. Der bør være hans første birdie på dagen. Ja, det vil jeg sige. Steffen fyrer den altså også har sådan en god arm, og får også givet den god fart. Den ligger også inde i cirklen der. Så. Men du kaster ikke så meget forhånden på det her hul. Er det noget, du har prøvet? Ja, nogle gange gør jeg faktisk. Det kommer lidt an på vinden, synes jeg. Hvis vinden er til det, så gør jeg faktisk også. Peter chipper den op til. Lå lidt obstructed med granen der. Det er ikke et gimme pot, det der? Ej, den vil jeg også gerne have, den der. Det var andet pot of the day, og den får jeg sgu hejse direkte i. Det var fedt. Hvor langt er der ind derfra, hvor du pottede før? Jeg tror, jeg var på 12, 13, 14 meter, eller sådan noget, vil jeg gætte på. Ja. Så sådan et outside the circle pot, er altid fedt at smide i, så kommer der helt klart noget mere tro på potteren. Og Edwin sætter sin birdie i. Ja, det var sgu fedt. God birdie, Edwin. Så, altid også. Hul 3. Ja, par 4, 119 meter, og fra 10 er det sådan en for mig er det en potter anhejser, som kommer over alle de her små grantræer og lander i sweet spottet sådan cirka her omkring, og så kaster man en baghånd op forbi de her træer her og hejser let ind med et let skib op hertil. Designet hullet, hvor man ligesom kan fornemme kurven helt op fra 10. Og hvis ikke man ligesom har prøvet hullet før, så ved man ikke, at kurven den er forhøjet. Så det giver ligesom en effekt. Du kaster en potter her? Ja, jeg kaster Aviar Nexus ud her, og vil egentlig bare glide til højre. Så jeg presser egentlig bare potteren til at glide i højre. Men du gør ikke en speed op og håber på at komme længere ned i skoven? Er det konservativt? Ja, eller? Jamen, det er det. Jeg vil ikke havne ind i de her træer, som er her. Og Peter går så den stramme tighte-vej her, man også kan vælge, hvis man... og det går både ham og Steffen? Ja, det gør de faktisk. Steffen får også ramt den faktisk okay. Kommer helt op til rød 10 og har... hvad er der til pinden? 80-90 meter? Nej, 80 meter måske, eller sådan noget til pinden max, vil jeg sige. Og... Nu se, den kommer ud lidt for højt desværre, men jeg tror faktisk, den kæmpede lidt igennem der. Han har et look til at komme ned til kurven. Ja, op for bakken og ned. Ikke sådan lidt scary look på en forhøjet kurv. Jeg skal lidt ind under det her med pikken, og får faktisk ramt den rimelig godt. Jeg kommer lige hen over bakken, og egentlig der vil jeg skippe den lige på bakken, eller lige hen over bakken, ikke? Så... Den ligger sådan er der lidt en portion held, når du kaster ind imellem sådan nogle træer der? Se, nu er Edwin der, han er jo parkeret, men det er takket være et træ, ikke? Jo, det er noget af en skov, man står og kigger på der. Ja, det er rigtigt. Han havde helt klart røget nogle meter for langt, hvis det var, han ikke havde taget det træ der. Men jo, altså, fra der hvor jeg ligger, der vil jeg sige, burde sådan nogenlunde kunne komme op i cirklen derfra, ikke? Og parkere den sådan der, det er jo selvfølgelig super fedt at ligge der på en forhøjet kurve og 4 meter fra kurven, så ja. Steffen fyrer den i, får sin par. Altså, der er simpelthen lavet en trappe deroppe. Det er for meget små mennesker, der ikke kan nå deroppe. Ja, nu kan se, der er også lavet sådan en lille musehul, ikke? Til de for store, sådan en stor mus der.
kunne jeg ikke lade være med, da jeg lavede hullet. Jeg synes, det var sjovt. Så kunne det være, der flyttede et eller andet dyr ind, der jo. Hul 7, der er også nogle muligheder her off to tee. Ja, par 4, 120 meter. Forholdsvis kort par 4 hul. Der er også mange træer. Droneflightet, ja, jo. Og altså landingszonen missede vi lidt, men den... Det, nu flyver han også lige en... Det er så den bagvejen, men den straighte vej, man kommer ned fra fairway. Så er der faktisk 2 indgangsvinkler til. Ja, der er 2 indgange, og man kan sådan lidt vælge, hvad man vil der. Jeg prøver at køre straight. Det gør du det meste af vejen, ja. Og så hejser du der. Ja, der er lidt ninja i det jeg flyver igennem der, vil jeg sige. Hjælper det lige at fortælle sin disk, at den skal snige sig igennem? Det gør jeg i hvert fald nogle gange, og for det meste synes jeg faktisk, det virker. Edvin har igen et træ med sig der. Ja. Kommer ud på fairwayen. fairwayen. Der er også nogle meget, meget små grene dernede, som er svære at se fra tee-stedet. Så ja, I kan se de her bøgetræer her, vi har klippet sådan i pur, som så bliver sådan en bunker på hullet. Steffen hejser også lidt tidligt ud her, men ligger faktisk ret fornuftigt derinde, vil jeg sige. Er det sådan lidt en spray and pray, som man siger i gamingverdenen? Når du kaster den derind og håber, den ikke rammer noget, eller ser han en line der? Jeg tror faktisk, der var lidt en linje. Han prøver at ramme. Også her, der vil man gerne bredt rundt om det her. Han kommer så lidt tight på. Desværre, han skulle lige have været uden om det træ, han ramte der, så tror jeg sgu egentlig, den havde røget ned til kurven. Jeg har et langt look, en hejser. Jeg skal lige udenom på træer og hejse den ind. Ja, tæt på. I kan se, der er blødt mudder der. Er det en pig, du kaster der? Nej, det var bare min Nexus AVR. Det er den, jeg potter med. Og der kommer et lille Brodie Smith tribute her. Ja, jeg tror sgu, det var kameraet, der gjorde det. Måske også synes han, det var fedt at gøre det på den måde der, men det træet der, han skulle lige udenom det i hvert fald, ikke? Ja. Steffen får sin birdie, og Edvin fik også sin birdie. Peter. Ja, tak. Han får også sin birdie, så birdie frame. Birdie frame. Yes. Starframe. Starframe, der skal sponsoreres lidt penge der. Ja, I må skrive ned i kommentarfeltet, hvilken velgørende organisation vi skal begynde at give penge til, når I laver Starframes. Nemlig. Og det vil vi gerne høre lidt om. Hul 9 på 4, 149 meter. Vi ser, at vi lige har hoppet lidt her i hulrækkefølgen. Med en landingszone her omkring. Og ellers så kan man køre både en hejser videre her fra stien, og jeg ved ikke, om han tager den bagvejen rundt. Det gør han ikke, men der er ligesom også en bagvej, så man kan lave en anden hejser og en forhånd for landingszone. Så der er ligesom to forskellige veje der. Og er vejen OB bagved? Nej, der er ikke noget OB som sådan her i... jo, bag kurven, det er rigtigt, der er OB. Men den første vej her, den... Der er du lidt heldig. Ja, jeg var sindssygt heldig. Jeg kommer til at komme lidt for meget højere og clear faktisk igennem det meste og kommer lige præcis ud og ligger til sådan nogenlunde kast. Peter kommer også lidt for meget højere. Ved at ramme et ærn der. Ja, det er naturen. Men altså mere eller mindre, jeg alle sammen går lidt for meget anhejser. Ja, lidt for straight også igen. Den kommer også lidt for straight ud. Man vil gerne ned mod det træ, som er udgået dernede. I kan se, der vi landet ved det. Og så herfra kan man så anhejse rundt eller forhånd rundt. Og han går så den der bagvej, du snakkede om. Ja, nemlig. Lander ind i venstre side af fairway. Ja, Steffen han er altså kommet i skoven her og prøver at komme op over det meste her. Edvin kører en forhånd. Og det er egentlig den vej, der han skulle lige have været lidt tidligere og lidt mere straight, men det ender sådan set okay og kan sagtens komme til par. Han er ret komfortabel med sin forhånd lige ja, men han har en god forhånd faktisk. Jeg kører noget baghånd med rocken her, og giver den godt med vinkel. Rammer den faktisk lige der, hvor jeg vil jeg sige. Det var meget rart. Ja, den kommer ikke helt ind i cirklen, men der er et pot. Det er ikke mange forhænder, du kaster. Du er lidt mere til de der understabile hvis jeg kan komme til det. releases der. Helt klart.
hvis jeg kan komme til det, så er det helt klart det fedeste, men jeg kan også godt kaste en forhånd i ny og næ, altså, og nogle gange giver det bare mere mening, hvis man gerne vil skibe og sådan noget, ikke? Men Steffen, han... Lidt uheldig? Ja, lidt uheldigt. Der tog lidt tidligt træ der. Så kommer han efter det? Ja, der kommer han op i cirklen og kan potte i herfra, forhåbentligvis. Og Edwin lægger potter. God control. Lige ved at ramme pælen der. Ja. Det er lidt en tester. Ja, jeg er 12-15 meter også. Ikke noget problem. Den bliver i hvert fald tyret direkte mod kurven, mod kæderne. Godt fokuseret også, og... Kommer den lige igen i slow motion der. Ja, det er fedt. Nej, det ser fedt ud. Du pumper også hånden, så det var måske ikke... Det gav ikke sig selv helt, den gik i. Nej, men noget, det vil sige, dagen i dag er helt klart lidt speciel, når kameraet er med og sådan noget, ikke? Så man vil gerne gøre det godt. Der kommer scooperen igen der. Ja. Har vi, er det et trademark, han prøver det kan godt være. Tilegne sig? Vi må se, om det bliver 10 her, par 3, 90 meter. Også designet, hvor man kan lave forskellige muligheder, men hejseren ind igennem der med en midrange eller noget driver er også muligt. Lander den der, man kan også kaste en baghånd potter, hvor man kaster straight på, og der er også muligheder for venstrehåndet og forhånd, hvis man er fræk og kører ud over OB'en. Jeg parkerer den med Firebirden. Jeg er meget glad for det hul. Det er et af de eneste huller på banen, jeg har parkeret. Ja. Men det er en flot linje. Det er en flot linje. Den er, man skal dedikere sig, man skal virkelig kontrollere den. Det er også et af de huller, jeg har faktisk aced, og nok også et af de mest aced huller på banen, vil jeg gætte på. Så da jeg lige sad og var stolt over en birdie, der siger du, at man skulle have aced det, hvis man skal være speciel. Tak for ingenting. Ja. Det var ikke for at pille ned. Den Steffen her kører en høj hejser også, rammer den skarpt ind, og jeg lander lige bag det træ, der ligger inde i cirklen og har en 5-6 meters pot. Edwin er kommet bagom her og kommer ind med en god anhejser med hans potter. For lidt for meget vinkel, men lander... Han ser lidt kæk ud. Han ser lidt kæk ud. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Nej. Peter giver den et run. Lidt kort, men helt udmærket par. Der tør han ikke gå efter den der omfra? Nej. Han er sgu nok til en bogey der. Bogey land. Desværre, mand. Ja, det var synd, den ville han gerne have haft. Den havde han sgu også fortjent. Fint indspil, han laver der. Peter får sin par. Jeg får min birdie. Og så er vi videre til næste hul. Det er jo her, at det er smart for dig, at du har taget nogle af dine venner med dig, ikke udfordrer dig for meget, når du laver den eneste birdie på hullet, ikke? Jo. Det føles godt, ja. Helt klart. Hul 13? Ja, par 4, 136 meter. Har du vældet alle de der træer? Det har stormen, sgu desværre, mand. Da jeg kom til det, så det helt anderledes ud, men landingszonen her omkring, og der kommer man ligesom ned i en bunker, det er lidt svært at se, og så får der, er kurven sådan sat op i terrænet igen, og der er lidt uphill. Og der kommer out of bounds into play her. Ja, det gør den. Er tæt på. Der ligger stien lige til højre fra pinden, og jeg vil sige, jeg udfordrer den lidt her med at nok at starte en lidt anhej, så jeg ved, den driver mod højre, og så kommer den tilbage. Der er follow flight på her, det ser godt ud, drenge. Fedt. Lander lige bag det væltede træ der. Helt fint. Peter kommer straight på, og lander også i fairway lidt den venstre side af fairway, men man har det åbent kast mod kurven. Steffen har lidt mere arm og får givet den... der var et eller andet herom. Det er i hvert fald lidt svært at se. Kommer langt ud af hende. Ja, Steffen får fyret en god hejser af og lander fint over i højre side af fairway. Også langt frem på fairway ligger rimelig godt der. Så det her, det er fejhold, fordi der er noget med, der står en derovre med et kamera. Ja, der er lige ind over ham. Ja, det var faktisk dig, der stod der. Ja, det var det. Ja, catch cam. Ja. Og Peter, der igen kaster en driver. Muligvis hans... hvad fanden er det for en? Det er nok, jeg ved ikke, om det var hans sidebrand, eller hvad det var. Edwin kaster op til
sweet spottet, hvor man potter fra, vil jeg sige. Hvis ikke man kan få den helt op på bakken. Ja, man lander jo typisk nede i graven. Ja, ikke? jo, lige præcis. Det gør jeg også. Man lander lige dernedenfor, og så potter man op ad bakke. Men det vil igen risky at gå de ekstra meter for at komme op på plateauet, netop fordi der er OB bagved. Ja, lige præcis. De kan også se Steffens kast der. Hvis den bare havde været 30 cm højere, så havde det faktisk gået OB på stien, som ligger lige ude bagved. Kom så Edvin. Den var i. Det var lidt røveri der fra Prodigy-kone her. Men ja, og der får vi så vi overvejer at kalde slow motion for en NAJ. Ja, altså NAJ. Ja, det lyder godt. Ja, en god idé. Du sætter den. Ja, lad os gøre det. Der var en KJ. Så. En JJ. Ja, en JJ, ja. Fedt. Ja, så Peter får sin par der. Steffen får også sin par, og Edvin par. Jeg får min birdie. Så er vi på hul 14, par 5, 241 meter. Der er langt. Ja, der er søgt med langt. Et af de længste huller i Danmark. Ikke det længste, men det er så også helt anderledes ud. Men landingszone her omkring, måske endda lidt for sent, jeg sagde det. Der er langt til kurven. Nu har vi flyttet kurven over i højre her. Vi har 3 positioner til den, så vi kan både sætte den i meget venstre, i midten, og så i højre, som den er nu. Og jeg vil sige, her er mosen i spil på første kast. Der er et mandatory også, som man også skal langt af her. Jeg vil gerne poppe destroyeren op, så den har lidt glide, og for så faktisk fader tilbage der, hvor den ligger. Og går du fuld distance? Ja, det er 100% her. Ja. Det er det. Også. Er mosen OB? Mosen er OB. Det jeg ved, sige, at hvis den er våd, er den OB, ikke? Jo, klart. Og det der, det var tæt på mosen, men jeg tror faktisk, den er safe. Jeg har været med et hold ud og efterladet et par dis derude. Ja. Jeg er personligt overlevet. Meget taknemmelig. Ja, det sker. Det kan man ikke undgå, og der er heldigvis folk, der samler dem op igen, og så vi kan få dem tilbage. Har du været også bag i bilen, når du er ude at spille? Nej, det har jeg ikke. Jeg prøver på at må kaste noget, jeg ved, der er stabilt nok til at fade tilbage. Man kan selvfølgelig også bare lade være med at kaste noget i søerne, så behøver man ikke bekymre sig om det. Nej, det er rigtigt, men det er sgu svært. Alt kan ske på sådan en hul, der vil sige. Altså hvis du siger til mig, at det her åbne strækning er på grund af en storm, så er det sgu en sødstorm. Ja. Jamen, det så helt anderledes ud før. Shit, mand, søn Steffen, der. Det kan ske for alle. Ja, det er rigtigt. Den ligger også, den lå lige i midten, den der. Det er det der med, at når der er en kæmpe bred fairway og et træ, så kan man hurtigt ramme det. Ja. Og der skulle han umiddelbart nok tæt på det, ikke? Altså for at ramme en linje, ikke? Jeg prøver her at poppe Philo Destroyeren op og få den til at glide, det gør den der. Og så kommer den faktisk meget godt tilbage også til sidst. Jeg vil gerne ligge i højre derovre. Jeg kan sådan lige fornemme kurven i midframe. Og Edvin her, han kaster også sin... Ja, en Discmania disc, tror jeg, som bare holder den der Annie der, når han popper den op. Det så rigtig godt ud, faktisk. Peter kaster nok sin sidewinder her, vil jeg mene. Ja, sin blå sidewinder. Ja, det er fint. Og Steffen uden noget forhånd her. Lidt touch. Ja. Kommer lidt for tidligt. Den vil han nok gerne have fladet lidt ud i stedet for. Der er et pot. Fedt. Der er et langt pot. Det er der uden for cirklen, vil jeg sige. Peter er kommet ind for 30-40 meter. Og kommer desværre lidt kort der. Ja. Men det ligner slet ikke ham, altså. Det er også første gang. Hvis du siger, at han er helt ny i gamet, så er det sgu nok første gang, han har været på kamera. Det er første gang. Med en disk i hånden. Ja. Jeg er 20 meter fra pinden her, tror jeg. Og giver den et run, ja. Fuck. Det er noget af et staff, det der. Ja, det var det. Det var også et fuldt commitment og tyret. Altså. Og så fik Steffen skulle sat den i derom. Ja, flot, mand. Bag træet. Ja, han så lige lyset der. Han skulle ikke outpotte sig mig. Det var fedt.
Der ligger også en bunker, I kan se, Edwin er inde i bunkeren der, ikke? Igen? Og det er sådan, det er jo med vilje, jeg har lavet de her forskellige bunkers på banen, for at man skal komme kort og strategisk skal placere sig. Jeg synes, det er en fed måde at lave banedesign på den måde der. Hul 15. Som jo er i vores lille testformat, det sidste hul. Ja, par 4, 126 meter. Ikke den længste par 4, men kræver stadig et godt drive og noget placering. Og kurven er gemt godt væk. Ja, kurven er godt ind i venstre, og jeg vil sige, hullet har også designmæssigt udartet sig lidt, fordi mosen, når der er høj vandstand i den, så har vi flere forskellige pins herude også, og ja, jeg får givet den meget godt drive på at komme op i landingszonen der, det ser helt fint ud. Steffen får også givet den god vinkel, og rammer desværre det der træ. Der er nogle træer, der har været mod Steffen i dag. Ja, der er også nogle. Det er nogle store træer, dem her. Er der bare nogle dage, hvor man rammer dem alle sammen? Det er der. Selv på Pro-turen? Ja, det er der. Der er nogle dage, hvor man rammer flere træer end andre, ikke? Det kan man ikke undgå. Og det er bare at tænke videre næste kast, og gør han også her. Får faktisk ramt en god, høj vinkel, og får ramt et godt kast, og kan få sin par. Peter kommer også godt derned af. Flere af de der træer. Lidt uheldig på det kick der, ikke? Og jeg får faktisk også ramt et godt kast der, men shit, ja, det er rigtigt. Der stod jeg og ærede mig voldsomt over det der. Ja, du havde et rigtig grønt scorecard indtil den der. Det var faktisk sådan lidt tænkt, nu skal den fandme bare i. Altså, det var mine tanker her, ikke? Efter den der, den skal runnes. Jeg bliver nødt til at give den et bud. Og Edwin skipper langt. Der er også mange rødder dernede omkring. Ja, det er der. Det er rigtigt. Der er lidt ground play, der kan ske lidt af hvert. Og Steffen... Det er et bud. Ja, det er et godt bud. Han tager jern. Lækkert kast med forhånden der. Den skal også have et run fra min side her. Ja. Det er altså en... så kan man se, det er en friendly round, når man på sidste hul går efter at sætte den i med en forhånd, ikke? Jo, jeg var sgu også lidt nervøs der. Den hang lidt i højre, den der, men kurven griber den. Det havde været træls at lave en par her, fordi det var ikke det, der var mit mål i hvert fald. Så. Men nu fik du en eagle på hullet før, så du havde lidt at give af, så du går 9 ned på 9 huller. Ja, nemlig. Ja. Det er sgu da meget pænt. Ja, det var super fedt. Det var fedt. Jeg var også pumpet og klar. Det var fedt. Det var en super fed, hyggelig runde her. Og det, jeg havde sgu nok troet, at Edwin kunne have presset mig yderligere her. Men han var lidt uheldig på nogle pots og på nogle drives og sådan noget. Så han spiller helt klart bedre, end hvad I har set i dag. Det var fedt at se. Ja, det er altid. Du vandt. Ja, surprise. Gjorde jeg. Næste gang, så skal vi finde noget mere modstand til dig. Ja, men ellers, altså, normalvis så prøver jeg at spille mod banen, ikke? Og man kan sige, det sidste hul der, det drillede der lidt, men stadigvæk, ja. Ja, det lykkedes. Ja. Fedt. Vi er stadig i gang med at udvikle den her kanal i forhold til stil og indhold og alt muligt, så vi vil være rigtig glade, hvis I vil fortælle os, hvad I gerne vil se mere af, mindre af. Skriv ned i kommentarfeltet. Har I et forslag til, hvad for en bane i Danmark, vi skal spille næste gang? Så lad os vide. Og jeg vil også bare sige super fedt, I kiggede med, og håber, I vil følge kanalen og like and subscribe. Og så ses vi næste gang. Mere disk snart. Yeah. Vi har ikke udviklet en catchphrase endnu. Sådan en sign-off. Det skal vi lige tænke lidt over. Yeah. Let's see how it plays out. Hvad er den danske version? Hvad er KJ's catchphrase? Mit catchphrase, det er bedst, når det er værst. Der må I lige ned i kommentarfeltet komme med nogle forslag til, hvad KJ Disk YouTube-kanals sign-off catchphrase kan være. Nu har vi i hvert fald et bud fra banden selv. Ja, fedt.